Hvordan håndterer EU Ukrainekrigens voldsomme bivirkninger som inflation, arbejdsløshed, rentestigninger, uro på boligmarkedet og dyre byggepriser? I vores tv-serie Det Nye Europa med danske EU-toppolitikere i portrætsamtaler ser vi også på, hvordan EU takler nye krav til grænse- og flygtningepolitikker og stærkere mål for omstilling til grøn energi, bæredygtighed og bedre klima. Velkommen til. Også velkommen til dig, Margrethe Auken fra SF, medlem af Europaparlamentet. Skal vi sige, at du er en veteran i både EU-politik og dansk politik? Det må man sige. Ja, tidligere folketingsmedlem, men siden 2004 medlem af Europaparlamentet. 23 år i Folketinget, og nu snart 20 år i Europaparlamentet. Ja. Så ja, det må man vel sige. Og klimaet står dit hjerte nær. Hvad skal Europa gøre? Ja, mere. Ja. Altså, vi har vidst det her, siden den første rapport kom fra FN's klimapanel i sommeren 90. Ja. Vi havde forespørgselsdebat i Folketinget, som jeg var med til at rejse. Jeg havde kronik i Politikken, hvor det sådan set står alt sammen, i 90. Det var så i oktober 90. Og det fortvivlende er, at det er meget svært at få taget alvorligt. Det var filosofen Ville Sørensen, der sagde det på den måde, at i gamle dage, der vidste man ikke det, man troede på. I dag tror man ikke på det, man ved. Og det er ret uhyggeligt, ikke? Jo. Altså, du kan se, at vi får de her rapporter ind, og næsten på samme dag fortæller regeringen, at nu skal vi lige skære 3/4 af vores klimaråd, fordi de siger, at det ikke går godt i Danmark. Så er det jo også en måde, vi baller termometret, ikke? Så tror vi, at feberen går over, ikke? Altså, det er lidt på den stil her. Lad os så kigge på det med EU's øjne, ikke? Ja. Fordi EU har jo også ambitioner på klimamålområdet. Ja. Og I tager det vel alvorligt det i Europaparlamentet? Altså, i hvert fald kan jeg sige, at min gruppe, den grønne gruppe, har det naturligvis meget høj prioritet. Og vi står jo med en række love nu, som vi er ved at få gennemført inden for det, der hedder Fit for 55. Og vi har helt oppe, i hvert fald fra vores gruppe, og jeg tror også, at vi har støtte fra, om lige fra et flertal, det kan man diskutere, men fra Timmermans i kommissionen, fra Ursula von der Leyen, det ved jeg spiller mig ikke rigtigt, om hun reelt har vilje til at gøre noget sådan drastisk. Det har jeg ikke helt set endnu. Altså men, den tyske formand for? Ja, for kommissionen. Hun er vældig elegant og taler mange sprog og ser fantastisk ud osv. Og det lyder så, men hun foretager sig ikke rigtig noget. Altså det, jo, de kommer med nogle ting, men jo noget, som jeg har haft som en alvorlig anke mod den her kommission, det er, at kommissionens vigtigste opgave, synes jeg, er at være vogtere af traktaten, altså sørge for, at vores love bliver overholdt, og at medlemslandene forstår, at vores love ikke bare er venlige henstillinger. Mm. Og det har altså knebet, og det har knebet mere, end det plejer, og det er lidt uhyggeligt i den her situation, fordi vi har sådan brug for, at tingene bliver overholdt. Lad det nu være. Vi kan se, at der presses på for også, at vi får fremskyndet de der deadlines. Vi har jo heldigvis hele tiden Paris-aftalen, som jo er internationalt forpligtende. Ja, fra 2015. Ja, nemlig. Ja. Og den siger jo, at de mål, vi har sat, altså det går ikke. Altså, selv vores de der 55% mål er jo forsigtige i forhold til Paris-aftalen. Den der med 1,5 grader, den kan jo blive meget svær at holde. Men jeg vil så sige, at vi skal jo køre alt på alligevel. Det er meget vigtigt. Altså det er jordens temperatur. Ja, generelt temperatur. Ikke må stige mere end 1,5 grader, ja, og om året. Og den stiger ikke om året. I det hele taget. I det hele taget, ja. Undskyld. Ja, ja, det, uha. Ja. Nej, 1,2 er den jo allerede steget nu generelt. Og med de initiativer, der er, ser det ikke godt ud. Fordi der er, altså der brændes kul af i stor stil, der er luftfarten mener, at vi kan i hvert fald ikke tage almindelige menneskers mulighed for at flyve hele verden væk fra dem, så går det helt galt, ikke? Hele verden rundt. Og vi har landbruget, de synes jeg i hvert fald ikke, de skal yde noget som helst, og du har det danske sædvanlige pral, at vi er bedste i hele verden. Vi er blandt de værste. Men det er jo noget at gøre med, måske per produceret. Snakker du her om landbrugets forurening? Ja, okay. Ja. Jamen de ser på, at de er bedst. Det pral kan du høre hele tiden. Og man kan sige, for hver produceret enhed, kan det godt være, at vi har i Danmark blandt de industrialiserede landbrug et mindre klimaaftryk. Men vi producerer så mange enheder, at vi er oppe, altså helt oppe og ramme klokken. Skal det tages mere håndfast på det? Nej, der har jo været tale om, at der skulle CO2-afgift på dansk landbrug. Selvfølgelig, hvorfor skulle det ikke det?
Og, men det skal vel gælde hele EU for ja, at vi så... Ja, selvfølgelig, men ja. Du skal da ikke tro, at jeg, den sang har jeg jo hørt i mange år. Og hvis hver gang vi kom og sagde, at vi skulle gøre noget i Danmark, så sagde de, at vi ville gøre hele EU samlet. Når vi så var ved at få hele EU med, nej, så skal det gøres globalt. Det er den samme sang. Mm. Og de lever jo efter princippet, forureneren betales. Ja. De skal kompenseres, hvis de ikke skal forurene. Hvor resten af samfundet og industrien osv. skal betale for forureningen. Mm. Altså, det er jo også et... fuldstændig bagvendt princip, og vi ved, at man kan lave et landbrug, og et godt landbrug, og også et rentabelt landbrug, hvis man gør det på en helt anden måde. Du har jo 4 kolleger i Europaparlamentet, valgt af Venstre, som er jo et traditionelt landbrugsparti, ja. Ikke? Ja, ja. Og jeg tror nok, jeg kan sige, at de samstemmende mener, at hvis man sætter CO2-afgift på dansk landbrug, så flytter det til udlandet, ja. Og så har vi jo ikke eller til resten af Europa. Ja, nu skal du høre her. Det sagde i sin tid, men om Sydafrika, dengang vi skulle blokere deres kul, ja. Så bliver det bare andre steder fra, ikke? Eller som Desmond Tutu sagde, det svarer til, når der kommer og kører i en bil, og så står der en smart pige og med tomler den der, og så siger den, altså hvis ikke vi voldtager hende, så kommer han bare bagved og voldtager hende i stedet for. Så det må vi hellere gøre. Det var Desmond Tutus billede. Det var en lidt grim sammenligning. Nej, fordi nu er det, jeg mener, vores unge mennesker har jo ingen fremtid. Jeg er 8 børns bedstemor, og jeg mener, hvad er det for en klode, jeg giver til de børn der? Så det, jeg synes, sammenligningen er meget, meget behersket. Sammenligningen med dem, der mener, at det ikke skal koste en bønne, og at landbruget bare skal betale. Og jeg synes, det er vildt urealistisk, hvis de påstår, at det kan klares, sådan som de gør i øjeblikket. Ja. Vildt urealistisk. FN har jo også lavet en rapport for nylig, der siger, at vi ikke når i nærheden af at nå de delmål, vi skal for ja. At forbedre klimaet ja. og miljøet. Ja. Hvad skal vi så gøre, Margrethe Auken? Jamen, vi er jo simpelthen, de siger jo det, at vi er jo ikke engang on the track, altså vi er ikke engang i retningen af det. Og der er en masse ting, der kan gøres hurtigt. Og altså, jeg har jo sagt det her ting i mange år, og jeg har aldrig oplevet, at det har kostet mig stemmer. Tvært imod. Altså, folk kan sådan set godt lide ærlig snak om det. Og det er klart, det kommer til at koste på vores transport. Der er det jo en fornøjelse, at vi kan lære folk noget med at cykle og kombinere cykel og kollektiv trafik. Og elcyklerne kan faktisk ret meget, udover at de bliver desværre stjålet i stort stil. Det er sådan en anden side af sagen. Vi har en masse at kunne gøre på transporten. Det er klart, at vi skal have en luftfartsafgift. Det er fuldstændig grotesk, at luftfarten ikke betaler for det. Vi skal have sørget for, at og meget af det kan vi gøre hurtigt. Så er der noget, der tager længere tid at få vores jernbanesystem til at fungere. Igen, det er jo ringere, end da jeg var ung. Det er ringere. Altså i min ungdom, der var der 2 daglige afgange fra København til Rom med toget. Ja. Ikke? Prøv at gøre det i dag. I min barndom, der var der også 2 daglige afgange fra København til Frederikshavn. Nu kan man ikke køre hele vejen igennem Danmark engang. Nej, men du kan så sige, at der er sådan set ting, der er forbedret. Ikke? Ja. At du kan køre mellem København og Aarhus på under 3 timer. Ikke? Altså, det er jo det der pjat, det er sådan noget Kattegat-bro. Jeg ved ikke, hvorfor aarhusianerne vil så hurtigt væk fra Aarhus. Det er jo det, det handler om. Det er jo dem, der vil have den. Ikke? Og det er jo rent pjat, at du med toget kan køre 2 timer og 3 kvarter. Men altså, det skal simpelthen bare være mere konkurrencedygtige priser på det europæiske plan af jernbanerne. Også i Danmark, og der er mange ting, vi kan gøre i Danmark. Og vi kan også vise, at man kan gøre det. Og vi er overhovedet ikke førende. Altså tværtimod står vi jo på en række områder på bremsen. Og det må vi sige, at vi må se at komme i gang. Nogle af de steder, hvor vi er det. Vi snakker nationalt, ikke? Det er jo mere af de enkelte parlamenter i Danmark, Folketinget, der skal vedtage lavere priser på jernbanetransport, eller hvad? Ja, det kunne man gøre. Altså, man kan sige blandt fremmer det. Men er det et godt eksempel for resten af men EU? Men vi har lige vedtaget en byrdefordelingslov, hvor jeg har været ordfører fra De Grønne. Og der, altså den rammer de der 3 B'er, der ikke er omfattet af kvotehandelssystemet. Biler, bønder, bygninger. Ikke? Ja. Og det vil sige, at du hører, det er transport, det er landbrug, og det er huset, og det er steder, der tager rigtig meget. Og at få vores huse bedre isoleret, og altså få stillet skrabere krav til dem, det burde være højt placeret, det giver job, de kan ikke outsources, de kan jo ikke flytte det til udlandet og gøre det. Transporten er det jo ret katastrofalt lige nu. Hvad vi følger i Tyskland, desværre. Jeg håber, at det alligevel ikke lykkes at få den tyske bilindustri til at smadre det her. Og jeg kan høre, at der er andre dele af bilindustrien, der er ret chokeret over, at deres elbilsudvikling pludselig får det godt i nøden, at diesel og at bilerne og sådan noget får lov at fortsætte i Tyskland, og du hører lige også i Italien. Ikke? Vi,
Og det skal vi selvfølgelig have taget hårdt altså, til. Generelt skal vi jo simpelthen have flere elbiler renere. Ja, og generelt skal vi hele tiden have færre biler, fordi elbiler har jo også et skrækkeligt fodaftryk. Altså, det er jo hvad har de et skrækkeligt? Fodaftryk på naturen, ikke? Okay. Altså produktionen af den, og så vil jeg lige sige, en elbil, den fylder altså mindst lige så meget på vejene. Hvis du ser de kampvogne, folk kører rundt i, så kan det godt være, at de siger, at det er en elbil. Men den tager jo masser af plads. Når de rammer ind i børn og gamle stød, så er de lige så farlige. Ja. Så vi skal ikke afskaffe bilen, men vi skal gøre alternativerne mere oplagte og tage det. Det er der, jeg synes, elcyklen er så sjov. Mm. For det kan vi se mange, at den har det der attraktioner. Og så skal vi med vores landbrug have stillet nogle ordentlige krav, og det er klart, at vi skal have omlagt landbruget, så vi skal væk fra den der. Altså, vi skal ikke forgribe os på hele fødekæden. Jeg siger ikke, vi skal forbyde kødproduktion, men vi skal op i en helt anden skala, eller ned i en helt anden skala. Jamen, nu du siger det, så må jeg sige, at en af dine kolleger fra Europaparlamentet, Asger Christensen fra Venstre, han mener jo, at vi skal have atomkraft i Danmark og få ren energi. Hvad siger du til det? Så siger jeg, hvis vi havde ubegrænset med penge. Han kan ikke nævne mig, at jeg har spurgt. Et eneste atomkraft er sat i gang uden massiv statsstøtte. Hvis vi havde ubegrænset med tid, det tager en jamrende lang tid at lave det. Og selv de der små smarte, de går og snakker om, de er jo ikke kommercielt i produktion endnu. Der er reelt blevet åbnet to værker i den vestlige hemisfære i nyere tid, der er lukket mange. Det ene er i Finland, og det andet er i Frankrig. Og de er enormt forsinket, og prisen er gjort sådan. Og så er affaldsproblemet her efter 70 år ikke løst. Okay. Så ved du hvad, det er den samme sang, som jeg har hørt altid. Nu er det blevet med, at det er de unge smarte, der de går ind for det, og også de der gamle der med hønsestrik og lilla blæ. Det var sådan vores føleri. Nej, det var skidedygtige folk. Ja. For ellers var det ikke blevet stoppet i Danmark. Det var Ove Nathan, det var Niels Meyer, det var Ben Sørensen, og så var det nogle af de dygtigste NGO'er, vi nogensinde har haft, som klarede det. Og jeg har fulgt den debat i så mange år. Og de debatter, du hører nu, sang, det har ikke ændret sig. Frankrig, som står der ved satse, deres floder tørrer ud. De har måttet lukke en masse atomkraft ned her i sommer, fordi floderne tørrede ud. Men det er som om, de slet ikke ser ind i den virkelighed, mens vedvarende energi er raslet ned i pris. Så du vil masse på i Europaparlamentet for, at vi tager det alvorligt med klima? Jamen, jeg tror ikke, der kommer heller ikke atomkraft. Problemet ved den der snak, der er, at det er alt for dyrt. Den snak, der er, det er, at den forsinker den relevante snak. Ja. Og den forsinker de relevante forskningspenge. Mm. Og derfor har vi ikke bare råd til at sige, at vi skal det hele. Og derfor er jeg bekymret for den debat. Ja. Ikke fordi jeg tror, at vi får atomkraft. Det kan jeg jo se, at vi ikke gør, fordi det er der ikke råd til. Men jeg kan på den anden side også se, at det kan bremse den rigtige udvikling. Vi er i en ny virkelighed, Margrethe Auken. Vi kalder den her tv-serie for det nye Europa, fordi Europa er jo blevet vendt på hovedet af Putins angrebskrig i Ukraine. Så skal vi tænke anderledes? Der er vel ikke de samme midler og ressourcer til at være klimaambitiøse? Det skal der jo være. Hvad skal vi ellers kæmpe? Hvorfor skal vi ellers sikre vores verden, hvis vi så smadrer den alligevel? Altså undskyld mig, der er jo ikke noget, det er jo ikke et prioriteringsspørgsmål. Og naturen sidder altså ikke på den anden side af forhandlingsbordet. Så vi kan sige, nu må du lige give dig lidt, nu har vi ikke tid, for nu skal vi lave Ukraine. Den går ikke. Der skal sættes. Så vi skal både puste og have mel i munden? Nej, det kan man jo ikke også. Jamen, Margrethe, vi skal vel også, altså vi skal vel støtte Ukraine for, at vi kan få endet ja, den her krig? Ja, det skal vi, og det gør vi. Spørgsmålet er, om vi gør det på den rigtige måde hele vejen igennem, men det er jeg ikke dygtig nok til. Men altså, du har nogle tanker, hvordan kunne vi gøre det anderledes? Jeg kunne have nogle tanker om, at der kunne presses mere på i øjeblikket. Også i øjeblikket. Diplomatisk? Ja, mere end der bliver. Men det ved jeg så ikke, og det jeg tror, der bliver det. Det er sådan en anden side af sagen. Men ligesom at få, jeg skal lige passe på retorikken. Nogle gange skal man passe på retorikken også. Ikke? Altså jeg har jo min fornøjelse, nu laver jeg Palæstina. Og jeg kan godt sige det, at jeg synes, det er oprørende, at Israel, altså ikke jøder, men Israel, myrder løs i øjeblikket i Palæstina. De grabber land til sig, de udvider besættelsen i en grad, vi ikke har set nu. Jeg har fulgt det her i 40 år, som vi ikke har set magen til. Men det må man ikke snakke om. Og det kan jeg godt, jeg har lige været der, og jeg kan godt sige mig, hvorfor er vores liv mindre værd end ukrainernes? Det kunne jo godt se ud som om, at israelerne det også har begyndt at gå op for dem, at der ja, er noget i vej med deres regering. Det kan eller du tro, men de forhindrer forholder sig ikke til besættelsen. Og den har jo trods alt stået på længe, og den er så grov, og den er blevet den er gået fra forfærdeligt til meget, meget værre. Ja. Bare, jeg ved ikke, hvor mange der er blevet slået ihjel her, bare siden januar, og hvor mange børn det er, som er blevet slået ihjel. Altså, hvis der står en, der med en hånd i lommen, han har nok en gun, vi må hellere henrette ham.
Altså, det er mentaliteten, og det er straffrit. Ja, og ved du hvad, det minder mig jo egentlig også om Ukraine-krigen, så vi har nogle udfordringer i EU, og hvis for at komme tilbage til det, så helt kontant, der er mål om, at vi skal bevare vores NATO-medlemskab, hvilket vil sige, at vi skal hæve forsvarsudgifterne til 2% af bruttonationalproduktet. Hvor står du, SF? Der står jeg, jamen det har vi jo sagt ja til. Jeg er meget glad for, at vi også kommer tættere med i forsvaret, så også indkøb samarbejdet i EU, fordi der er lavet rigtig meget tungt der. Og vi skal jo passe på, at det her ikke bare bliver en fest for våbenindustrien. Altså, den ligger lige og lurer, ikke? Ja. Men der er også ting, der trænger til at blive gjort. Noget af det, jeg savner, nu var der lige en af de her gamle militæranalytikere havde en kronik her forleden dag, og der kunne jeg se, at vi savner også hele, undskyld mig, den vidensdækningen, altså det er jo en katastrofe, at den her regering vil skære ned på den humanistiske forskning, samtidig med, at vi har sindssygt meget brug for at få at vide, forstå, hvad der foregår inde i knolden på folk, ikke? Altså kunne historie. Du har aldrig gået ind i Afghanistan, hvis der havde siddet nogen i nærheden, der kendte lidt til Afghanistan. At få psykologi, altså litteratur. Alt det, som gør, at vi er i stand til at se de komplekse sammenhænge. Og så tror jeg på, og det sagde jeg også under kampagnen for afskaffet forsvarsforbeholdet, at vi med et nordisk samarbejde, og der har vi jo så også, altså inden for EU, men med Sverige og Finland, og jeg ved, der er forventninger til, at vi bliver bedre til at samarbejde og også begynder at opstille lidt mere sammenhængende mål for, hvor meget det vi plejer at kalde det dybe forsvar, betyder. Altså, at det solidariske samfund er sværere at ramme, end der, hvor det er smittet. Det var et af Ukraines problemer, var, at det er så gennemkorrupt. Så i virkeligheden er det et smadret skrøbeligt samfund. Ikke fordi der ikke er, og når vi hælder penge i dem, hvor bliver de penge af? Ja. Ikke? Der er bestemt ikke nogen universel løsning, der er taget i brug nu. Men vi skal lidt videre, Margrethe Auken, fordi vi har også et stigende flygtningeproblem i EU. Og de sydeuropæiske lande, og de sydeuropæiske lande mener i hvert fald ikke, at resten af EU bidrager. Og det har de ret i. Ja, så det vi er ikke solidariske nok i EU i flygtningepolitikken. Det er så alvorligt. Og det spændende er jo, eller det foruroligende er, at når man så ude og spørger selv i store forsamlinger, hvor der sidder alt slags politik til stede, og så den der debat kommer, så plejer jeg at sige, må jeg lige se hænderne på alle dem, der tror, at det her er noget, der går over? Så siger jeg jo ingen hænder, vel? Så siger jeg, okay, så vil jeg godt lige se hænderne på alle dem, der ikke tror, at det vil vokse. Så siger jeg reelt heller ingen hænder. Og vi ved udmærket godt, at vi ikke for alvor begynder at se klimaflygtninge endnu. Vi er alle de konflikter ud over det. Og vi kan sige, hvis vi sætter vores egen menneskelighed over styr, eller rettere sagt, hvis vi begynder at menneskeliggøre de mennesker, så ryger vi selv. Vi har faktisk, vi er ved at lave nogle love i EU nu, og der er det bekymrende, at der er en lidt for stor tilbøjelighed til at lade det internationale retssamfund bryde sammen, altså flygtningekonventionen, menneskerettighedskonventionen, dem der vi har, og man så lukker sig om sig selv. Jeg siger jo ikke, at der er ingen, der siger, at man skal lukke alle ind, men at vi skal have et system, som hvis vi gør det sammen, så er det stadigvæk sådan, så at det er til at håndtere. Men det kræver jo altså en solidaritet. Der kom faktisk et godt forslag fra kommissionen tilbage, efter vi havde det der sammenbrud i 15, hvor de store flygtningelejre, fordi de var underbetalt. Det var ikke, fordi der pludselig kom flere flygtninge. Det var, fordi de var underbetalt, og de var, altså, Europa var blevet enormt advaret. Og så kom de jo altså, fordi der var ikke mad, der var ikke skolegang, de kunne ikke være der. Men så kom der faktisk et godt forslag fra kommissionen, og det fik god bred opbakning i parlamentet. Jeg tror i øvrigt også for de der venstrefolk, som du snakker om. Så kom det til rådet. Så sidder de og siger, at de vil kun vedtage det i enstemmighed. Ja. Det er jo det samme, som at sige til dem, at det er Ungarn, der skal sidde og stemme for, om de vil betale for ikke at tage nogen. Ikke? Hallo. Ja. Ikke? Margrethe Auken, det er kun, tror jeg, 5 år siden, vi rynkede på næsen af, at Australien sendte deres asylansøger ud på en ø sådan i øjenhøjde, lidt uden for kontinentet. Ikke? I dag, der snakker Danmark og Storbritannien og andre europæiske lande om at sende flygtninge til Rwanda, som søger asyl i Danmark. Først så prøver de at sige, at det er humanistiske grunde. Derefter insisterer de på, at de skal komme til Danmark for at blive sendt til Rwanda. Ikke? Ja. Det er ikke særlig humanistisk. Så det handler jo, det er bare en skrubbe af politik. Og det der land, de vil finde, det hedder guldtæppet, hvis du skal oversætte det til moderne forståeligt dansk. Ikke? Ind under guldtæppet, så går det nok væk. Altså, det ville det være fantastisk, hvis vi kunne lave det sådan, så at folk kunne søge asyl, inden de kom ud på de farlige ruter. Men det ville jo så betyde, at vi skulle sikre os, når de så havde fået asyl, at vi så tog og fordelte dem.
for eksempel, og efter en god... Men de er meget svære at lave, fordi hvad undgår man sådan et sted? Det bliver en magnet for alle mulige, og hvis de kommer. Ja. Altså, det er en håbløs strategi, som verden ser ud i øjeblikket. Og der er vi nødt til, altså det bliver et af de store krav til os. Samtidig med, og det er jo ikke rigtig beskrevet, det har vi set i Danmark og i Tyskland og i høj grad i sydeuropæiske lande, at de asylansøgere, der får afslag, og der er en del, der gør, fordi de ikke har et relevant beskyttelsesbehov, de forsvinder ud i samfundet, for de får arbejde. Og det er nok så farligt for den der berømte sammenhængskraft. Hvis man har en voksende gruppe af mennesker, der er fuldstændig retsløse, de kan ikke klage over at blive mishandlet og blive brugt, og vi har set det meget voldsomt, også i Tyskland og også i Danmark. I Danmark har vi dem jo inden for hotel- og restaurationsbranchen, rengøring, landbrug, byggeri, der er de været. Vi har jo ikke helt indlyste grundtal på det. Men den er jeg lidt bange for, at vi ikke, også, at vi ikke indser, det er jo et led i det problem, vi kalder social dumping, ikke? Der bliver en underklasse, som ikke har nogen rettigheder i landet. Fuldstændig, og hvis de så ovenikøbet er retsløse, altså en ting er, at de ikke har rettigheder, fordi man ikke har et velfungerende system, men hvis de er retsløse, så kan de jo blive mishandlet, så kan de blive trafficked, de kan blive, og de har ingen sted at gå hen. Og det, den sump af kriminalitet er jeg reelt bange for, og den bliver ikke rigtig, du hører meget lidt om den, ikke? Ja, ikke? Ja. Margrethe Auken, vi skal også lige runde dit problem med Europakommissionen, eller Europas ministerråd. Ministerrådet, ikke? Fordi du var ude i politikken også for et år eller to siden, og beklagede dig over, at ministerrådet overhovedet ikke snakkede med jer i Europaparlamentet, og ikke lyttede til jer, og I vidste ikke, hvad der foregik. De snakker jo selvfølgelig mere, det skal de jo også, når vi skal lave love. Der sidder vi jo i gensidige forhandlinger. Nej, problemet er, at hvor vi i parlamentet arbejder rimelig åbent, vores udvalgsmøder endda webstreamet, det forlanger jeg ikke, at rådet skal gøre. Men det var vores ombudsmand, Emilie O'Reilly, der kom med en specialrapport i maj 18, som fik fuld støtte fra parlamentet i januar 19, eller meget bred støtte i hvert fald. Og hun påpeger, at det er i strid med traktaten, som lover EU's borgere deltagelse i det europæiske demokrati så tæt på og så transparent som muligt. Det vil sige, at det burde være en selvfølge, at det danske folketing, dansk presse, danske borgere, ved, hvad deres egen regering laver, ikke bare når de skal stemme til allersidst. Men hvad foregår der i alle de forberedende udvalg? Hvad forbereder der i de der komiteer? Sådan så vi som et minimum, hvis du gik ind på rådets hjemmeside, og så siger du, hvad for nogle møder har været holdt for nylig, og det er altså ikke kun de der topmøderne, hvad for nogle møder har været holdt for nylig, hvad har været dagsordenen, hvad for nogle delegationer har været til stede, og hvordan har de positioneret sig? Tænk, hvis vi vidste det. Det vil være en god fremtid. Og ved du hvad det er? Det er det, der hedder demokrati. Ja. Og det er sådan set det, der står i traktaten. Men altså, det er udenrigsministerierne, vi har det her. Og de bryder sig ikke om det der åbent. De kan ikke lide parlamenter. Det er sådan nogle, der ødelægger deres pæne arbejde. Ja. Det er dejligt at høre dig brænde på forbedringer i EU-systemet. Held og lykke med at følge din drømme, Margrethe Auken. Og tak, fordi du var med her. Ja, tak. Tak til Margrethe Auken, medlem af Europaparlamentet fra SF. Tak til jer, vores gode publikummer. Vores nye tv-serie fortsætter her på kanalen med flere danske EU-toppolitikere i portrætsamtaler med mig om, hvordan EU håndterer Ukraine-krigens voldsomme bivirkninger. Tak for nu og på gensyn.